Velkommen til Ballroom Fitness Chart Hits Vinter 2024. Og husk, det må jo godt være en stor, stærk partner, vi har, ikke? Så vi får løftet vores arme, brystkassen op, pas på, at vi ikke falder sammen. Og så lige nu er det den nemme udgave. Bare støt foden tilbage. Mærk, vi får varmen, vi danser, vi træner. Men vil man gerne have de rigtige salsa-trin, så skal man prøve at nå at lave 3 bevægelser med fødderne. 1, 2, 3. Og ja, det er en samba med noget fart på, jeg har fundet til jer. Til gengæld så giver det også god varme og sved på panden. I stedet for kun at stå og vippe her, så krydser jeg lige foden bagved. Og hvis nu nogen af jer har tænkt jer at klage over det her, og sige, jeg troede det var en dansekanal, jeg var inde på, så husk lige, at mit koncept hedder Ballroom Fitness. Så brug lårene til at arbejde ned og op, men hold holdningen hele tiden. Ja, og så kan det lige hjælpe at sætte nogle arme på. Så har man virkelig den der wienervalsfølelse. Kom! Det er det, der lige hedder et lille tjek, man laver her i tango. 3 gange gør jeg det, og så laver jeg 4 gåtrin. Fordi så får jeg skiftet ben. 4 gåtrin. Igen. Og så de her teknik med hofterne kan også sprinte. Men når det er langsomt, så har I tid til at tænke jer om. Prøv at se, jeg sætter foden, og så hoften. Gå. Foden, hoften. Gå. Så jeg siger 4 og 1. På 1 i musikken, 4 og 1. Kom så, 3 og 4. Og så skal jeg twiste. Og så skal jeg frem 2 langsomt, 4 hurtigt. Stå og 4 hurtigt.